En fuldstændig vanvidskamp, det er jo det, der skulle udspille sig her på Sparkassen Thy Arena i dag, hvor Thisted og Nykøbing de skulle spille oprykningskamp. Thomas, skulle uden at afsløre noget som helst, fik tilskuerne, hvad de betalte for? Ja, det gjorde de. Det blev en vanvittig gyser, som vi allerede havde håbet på. Og jeg tror, det var seværdigt for tilskuerne, helt sikkert. Det var i hvert fald seværdigt for tilskuerne, som fik både mål, og så fik de faktisk også et hold at se, som rykkede op i første division. Thisted FC blev lammet af chok efter kun 90 sekunder. Som det ses på billederne, er det et frispark, der slutlig resulterer i en scoring, og sådan da et selvmål af Mads Lauritsen. Hvor uheldig kan man være i en kamp, hvor der var alt på spil? Vandt Nykøbing, ville oprykningen være i hus, for holdet fra Lolland Falster behøvede kun en sejr. Thisted FC-scenarie så dog endnu sværere ud, for nordjyderne skulle vinde, samtidig med at Brabrand og Brøndshøj kun måtte spille uafgjort. Nykøbing allerbedst i første halvleg, og Thisted FC stort set ikke kom ud fra omklædningsrummet. 16 minutter spillet, og Plejdrup gør det til 2-0. Thisted nærmest helt væk, men så skete der noget. Man kan sige, at vi var i sækken i første leg. Vi kravlede op. Vi havde dem i sækken i anden leg, der kravlede de op. Det kommer dårligt ud til anden halvleg, og de har momentum for at score, og bliver ved med at lægge tryk på os. Ude fra pausen kom Thisted FC med ny energi, der pustede Nykøbing-spillerne tilbage. Reduceringen kommer ved Renato Divici. Kampen igen åben for alt. Ups, Nykøbing. Hvordan kan man lukke Thisted ind i kampen, når man fører 2-0? Kæmpe drama, at Thisted kommer tilbage og øjner chancen for, at det er dem, der kan rykke op. De manglede kun et enkelt mål i den anden kamp, så var det dem, der havde været i himlen, kan man sige. Ikke? Og det, at vi kommer igen, det er virkelig godt. Kado til drengene, men vi har så mange chancer på at afgøre det. Thomas Kuh gav håbet helt tilbage til de over 1000 tilskuere. 2-2, og så kan det nok være, at gæsterne stillede sig tilbage og modtog mange Thisted-angreb, som der skulle afvises. Thisted FC havde yderligere chancer til at komme foran, og derfor gjorde det meget ondt at se Kasper Jensen gøre det her et minut før tid. Han scorede til 3-2 kort efter og brød jublen løs. Nykøbing FC rykkede op i første division. Thisted FC havde chancen, og en sejr havde sendt dem i himlen, eftersom Brabrand og Brøndshøj netop sluttede uafgjort. Det går jo en del igen, altså fra helvede og så til himlen, og så helvede igen. Det er fedt det her. Det er det, man spiller for, ikke? Ja, anden halvleg bliver noget rod. De får lagt godt pres. Vi får ikke holdt i den, men vi har troen på det, og synes, man kan fornemme udefra, at vi skal satse lidt, at resultatet i den anden kamp ikke er med os. Så det er bare fedt nu.